Programmet præsenteres af Oddset. Vi vidste, at vi har et rigtig højt topniveau, når vi som hold rammer vores bedste. Og det giver tro på tingene videre. Og det er sådan det, jeg kunne se selv. Det var så mange kampe, hvor vi ramte vores bundniveau. Det var ikke særlig højt, men det er positivt for fremtiden, at vise, at vi har et så højt topniveau. Jeg har rigtig stor tro på det her hold, og det ser godt for fremtiden. Nej, at vi vinder flere kampe, at vi langsomt kommer op ad i tabellen. Det bliver svært. Det er mange gode hold, som ligger for os, men den kvalitet, vi har i truppen, har jeg rigtig stor tro til, og jeg tror, vi kan gøre det. Jeg skal være mere afgørende som spiller. Jeg skal have flere assist og flere mål. Jeg har kun en assist nu i foråret, og det er ikke godt nok, når man ligger så højt op i banen. Så selvfølgelig skal jeg forbedre mig der, men så skal jeg stadigvæk arbejde hårdt og få sat mit indtryk på holdet. Vigtigt for mig er bare, at det er svært at sige. Hvis holdet gør det godt, så er det nemmere for mig at gøre det godt. Så det er vigtigt, at vi fungerer som hold, men for mig personligt, så er det bare at arbejde hårdt i træning og komme ind i en god rutine. Ja, så en god rutine og at holdet finder rytmen, det er måske det vigtigste for mig. Det skal være det største i min karriere. Jeg har været tæt på at vinde titler, men det har været sådan lige været næsten. Og ikke helt faldet på plads, men EM, det bliver det største helt klart. Nej, det er bare at gøre som altid. Give 100%, og så håber jeg, at det er nok. Og jeg tror på, at det er nok. Og jeg vil gerne spille bedre, end jeg gjorde nu i efteråret. Jeg har nogle fine kampe, men det var alt for mange kampe, hvor jeg var lidt for anonym. Og ikke fik sat mit indtryk på holdet godt nok. Så jeg skal bare spille bedre. Og det er altid svært at komme ny ind på holdet. Det tager lidt tid at lære spillerne kende. Så man kan ikke ramme 100% fra start, men jeg ved også, at jeg har dit kvalitet for at spille endnu bedre og hjælpe holdet med. Det er meget med sport at gøre basketball. Jeg spillede basketball, da jeg var yngre, og var faktisk på det islandske landshold i basket også. Så det er interesse, hvis vi går ud og spiller bowling eller pool, eller hvad det nu kan være. Det er meget med konkurrence også. Det skal være konkurrence i det hele. Programmet blev præsenteret af Oddset.